Teamshowmania.dk præsenterer med stolthed den største og bedste koncert i år. Det er Sofia her. Der bliver sunget inde ved siden af. Nå, jeg håber virkelig, at vi ses til efteråret til Team Showmanias koncert den 16. oktober i Europahallen. Det bliver en rigtig god koncert til fordel for Kræftens Bekæmpelse. Vi ses. Vi har mange flere artister at byde på. Med blandt andre Iversen, Bang og Neumann. There is something in your eyes. Ivan Pedersen. Starry, starry night. Brian Rice. No promises. Claus Hassing. 'Cause I'm a coffee drinking addict and abuser by all means. Emilie Ester. When I'm in your eyes. Køb din billet på AKKC allerede i dag.